Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag vil vi ikke spille Sims, men vi vil spille Ild og Vand. Det er sådan et samarbejdsspil, hvor man skal igennem nogle baner med ild og vand. Ja. Og vi har fået webcam på. Ja. Som I nok kan se. Ja. Men vi vil bare begynde så. Og vi er faktisk rigtig syge nok til det. Ja. Vi er rigtig gode til det. Altså, så og vi er inde på sådan en bane. Det er ikke alle der kender det spil her. Nej. Men det er mig, som er hende her vandpigen, og Asta, som er vanddrengen. Jeg er godt nok en dreng, men det kan jeg ikke gå på. Jeg må ikke gå ned i vandet, fordi så dør. Ja, okay. Hvad sker så nu? Jeg skal bare gøre det til is. Nej, jeg kan ikke gå på det her sådan. Smelt det lige. Du skal lige op på Marie. Ja. Og det, man skal sådan op og hente sine diamanter sådan. Eller for det giver sådan en bedre point. Ja, point. Og så tiden den er der også sådan, hvis man får et A og sådan noget. Og ja. Fuld om hej og ja, sådan noget for mig. Hvor sådan der? Eller rapport. Marie! Undskyld. Ja. Altså, der er sådan noget sort halløj noget. Det der. Det må ingen af os røre. Nej. Og jeg kan skøjte over det der, men Marie skal pukke sådan noget mega lang tid igennem det. Ja, det er sådan ret noget faktisk. Det bremser helt sådan. Ui, nu skal jeg det går mega stærkt, når du bare suger over det der is der. Kan jeg ikke komme op på det? Okay, der. Ja, så. Kommer nu. Pas nu på det sorte, helt ærligt. Du bare hoppe over mig. Hvad? Egentlig, der er det der. Så. Ui, jeg må bare det. Var det dårligt? Tid. Altså, hvorfor slukker den nu? Fordi det er den der, det er jo dem, som tager tid. Skal jeg så skynde mig rigtig meget? Eller, det, ja. Nu er det fordi, jeg lige får det læge til hovedet. Det er sådan her. Jeg kan også høre det tikker sådan. Ej, hvor er det stressende. Ja, det er virkelig stressende. Nej, Marie, nu kommer jeg til at finde hånden. Super. Hvad får vi så? Vi får et B. Undskyld. Vi fik et B, Marie. Ja. Og også op på webcam, så er det spejlvendt. Og det er lidt irriterende på, hvor jeg er henne. Jeg kan komme over der. Nå, det er fordi, du skal dreje den der, den skal det hen på. Nå, hvad sker der? Nå, ja, okay. Jeg kan ikke komme over der, det er jeg sikker på. Det kan jeg bare. Der er noget, du skal gøre. Nå, der er noget sted, hvor jeg skal have det her hen. Og Marie, når du kigger sådan derop, så ikke kig der, så kig derop. Ja. Så, nu har jeg lige gjort alle ting. Og fordi vi kigger nedad, så er det fordi, vi kigger på skærmen jo. Ja. Så har jeg lige gjort alting til is. Det var bare åndssvagt, fordi så tager det bare mega lang tid. Hvad skal jeg gøre her? Få det til vand. Skal jeg? Ja. Du skal få... Ja, hvad sker der? Nå, undskyld mig. Det var irriterende. Okay. Jeg vil op have min diamant. Hvorfor kan jeg ikke? Fordi man ikke kan hoppe på is. Nej, Marie, jeg vil have min diamant. Okay, kan det gøre fucking lige meget. Vi har det der diamant. Er det ikke det? Jo. Det tager mega lang tid for mig at komme op igennem det der noget der. Ja. Næsten. Kan jeg godt? Ja, det kan jeg. Jeg tror godt, du bare kan hoppe derfra, Marie. Eller herfra. Nej, så er det musen væk, men måske jeg ser dig lige på. Ja, lige på. Det er hyggeligt. Så det, du kan se her. Ja, det kan vi faktisk skifte til, om det bare skal være skærm. Ja. Og så skifter de farve efter, om det er B eller C. Og så et A, det er grønt. Men det har vi ikke fået endnu. Det plejer vi at få, men vi er ikke så vant til det her, den her bane her. Nej, fordi altså der er sådan... No shit, man. Det er Nøj! Så tager jeg det lidt ned her. Jeg ved ikke, hvad den gør. Nej, det ved jeg heller ikke. Jo, det er noget... Nå.
Det kan jo komme ned. Du har lige fået den til at sætte fast. Ej, ups. Vi skal nok tage den anden. Rety. Marie, så god til engelsk. Jamen, jeg kalder det rety. Skal vi den der? Det er lige så jeg altså ikke gør, Marie. Men det er så skræt. Nej, men skal det ikke stå der på? Jo, den skal stå ovenpå, så. Hallo. Nej. Ups, undskyld, jeg vidste ikke, den var der. Nej. Nej. Og så skal den derhen på, så lyset det kommer hen på den, og så bliver det der til is. Okay. Okay. Hvordan vidste du det? Har du prøvet det? Nej, men jeg kunne bare forestille mig det. Altså, jeg ved ikke faktisk ikke engang, om det er rigtigt. Jeg kunne bare... Og bare lige at blive her nu. Ja. Og jeg går det i den der kæmpe balje med vand. Og så går det hen og sætter den over til lyset. Hvor skal den hen? Der hen på, under lyset der, og så på hop. Ja, så bliver det til is. Så skal du overhive det der håndtag der. Så Marie, det er det ikke så godt. Okay. der hvor den bliver sådan der. Okay, jeg kan godt lide lidt. Ej! Det er fast. Godt sådan der. Hvad er det, må jeg lige prøve? Jeg skal lige prøve noget. Ja. Hvad Det gør gør den det så? Og den gør Det går det til vand. Okay. Kun hop. La la, hvad Marie? Så kan jeg komme her. Og så skal vi komme der. Nej, Marie. Hvad? Det er jo ikke så godt det der. Hvorfor? For du kan ikke komme derover. Så gør vi det. Rykker vi det jo. Fuck, se det. Ja. Fuck, det er sejt det her. Ja. I like it. I don't like it. Because, fordi det tager mega lang tid for mig at gøre alt det der. At gå igennem isen. Men Nu skal jeg faktisk deroppe, Marie. Hvis jeg løber her, så skal du lige gå ned og løsne den igen. ej, hvad? Det er fordi... hvis du trykker på den knap Ja. der... Jeg er med. Men så kan... Nej, ikke endnu. 2 sekunder. Jeg skal lige herhen. Jeg tror, du kommer til at løbe mange gange dernede, Marie. Jeg tror, jeg skal vejen her. Det gjorde du også. Hopper lige derop og tager den der knap der, og så kan jeg bruge komme ind her. Og så kan jeg åbne på den der, og nu skal vi lige ned og have den der. Skal jeg? Seriøst. Ja, Marie. Vent lidt. Det er lidt lige meget, den der. Nej, det er altså. Nå, det gør faktisk noget. Marie, man kan ikke se det derinde. Det er oppe. Det er en lille spejlvæg. Ja. Sådan er det der med herovre. Så. Ja, okay. Sådan. Nu kan du godt lade stå. Nå ja, det kan jeg godt. Det var min mor. Ja. Så kører vi igen. Men du mangler altså på diamant. Ja, jeg mangler i. Jeg gider ikke at tage det helt. Og det er ret sjovt, fordi for mig, der er døren derhenne. Eller sådan, der. Nej, what? Der er døren sådan. Fuck, det er mærkeligt. Det giver ikke noget. Se igen. Det giver også mening, for vi brugte næsten 3 minutter. De har store. De her boss her. De er fucking hardcore. Nå, Marie, kan du stå her? Så kan jeg komme derop, jo. Marie! Marie! Nå ja, det er der skal der i. Wow! Men jeg skal bare kunne komme herhen sådan. Og så kan jeg lige godt mere. Nej, det er ikke nok. Og det er derfor, jeg skal bruge stenen. Så kan jeg lige få den ned til mig. Tusind tak. Jeg tror, jeg kan tage stenen derovre, så jeg kan komme op. Det der fucking satans. Sådan her. Altså, det kunne du uanset hvad. Man kan ikke hoppe på det der. Ja. Ikke, jeg kan ikke hoppe i sne. Marie, jeg får ikke se. Skal jeg op til dig? Kan du ikke? Nu kan jeg godt her. Jeg venter bare her. Jamen, altså, hvad venter du på? Jeg er godt igennem. Jeg kan ikke... Skal jeg have stenen med mig? Ja. Hvordan gør jeg det? Det ved jeg ikke. Det kan du ikke. Kan du ikke prøve at løbe igennem det? Kan du ikke det? Nej, okay. Hvordan gør man det her? Ej, altså, jeg tror på en eller anden måde, at stenen, den skal dernede og stå.
Så det er, at den, nej, det er det ikke. det kan den ikke. For fuck's sake. P. Sådan der. P, det er godt, at man kommer til den her menu. Ja. Til det her. Hvad? Det kan jeg bare lidt bedre lide. Eller kan vi ikke tage det her over? Det kan jeg meget bedre lide. Okay. Nej, det er faktisk lidt dårligt. Nå, okay, det var fint nok. Nå, Den står her. God. Og så skal stenen ned til mig. Ja, jeg er godt med på det. Vent lidt. Snakke. Jeg kunne bare holde det op. Okay, lige lort det der. Og det gik op. Fuck, man nu sidder jeg. Ej, Marie, det er simpelthen bare dårlig stil, det der. Ja. Kom så. Nu prøver vi igen. Nej, Det er lige der. Det gør jeg også. Det er sådan lidt meget. Nu skal jeg nok lade være med at fejle. Altså, du kan godt hoppe deroppe. Nå, det kan jeg godt. Så skal man bare lige op og stå der. Ja! Jeg kan heller ikke hoppe sådan. Mega noget. Hvad har jeg gjort derinde? What the heck? Nu bliver jeg stukket. Jamen, altså, Så bliver jeg klosterfuck. Ja. Altså, jeg går... Okay, nej, okay. Yeah. Du hoster mega meget. Det var det, jeg ville altid. Og hvis man får den her, det er sådan en boss diamant. Det er bare sådan, du skal have. Marie, du bliver nødt til at komme og lukke mig ud. Jeg har jo virkelig nej, Marie, du har ret hårdrørbej. Det er vand, der skal det hele næsten. Hop derfra, det kan du godt, Marie. Det kan man godt. I know it. Nå, okay, det kan man jo fucking ikke, Marie. Din spidser. Ja. Så buh. Ja, det er du prøver ligesom at være sådan noget logik. Jeg gør ikke helt. Jeg tror, vi er klosterfolk. Ej, kom fucking on, mand. Der er ikke engang nogen diamanter med den her. Nå ja, det er rigtigt. Ja. Altså, vi kan lave en ild og vand serie. Kan vi det? Jo, men det gør vi. Jo, reset level. Godt syg. Men det er... Marie, du skal jo løbe med, vel? Fuck se. Du bliver mega sur. Ja, hvorfor skal jeg ikke det? Kom nu. Marie. Farvel. Det er jo vist den lækreste lyde, du laver, altså. Ja. Come on. Nej, nu skal jeg igen. Marie, man kan ikke så sådan her. Ja, men så bliver det nødt til en... Marie, husk nu, der var vi ingen fejl. Der er ikke plads til fejl. Den lyder til bare den bedste. Hop. Altså, det kan ikke høre det, tror jeg ikke. Nej, den lyder sådan. Hop. Man hopper. Jeg kan næsten. Nå, jeg skal igennem. Marie, kan du lige få mig til at komme igennem? Okay, Marie, nej! Speedy. Du kommer ud af. Nu er det sgu da sådan noget muk. Nej, Marie, det er sort, og muk, det er ikke sort. Det plejer at være muk. Nej, Marie! Når du kommer dermed, der skal du hoppe ind. Der, okay. Marie, på noget. Marie, må stå stille. Når du kommer hertil igen, så skal du gå ned her og holde lande lige der. Du må ikke på sten, fordi så fucking så rykker den derhen. Gå derind, og så rykker herop. Okay, godt. Marie, kom, få nu til at... Marie, jeg skal ud! Spasser med. Så. Altså, helt ærligt, så kan du lige lade mig ud. Jeg tager det på at ryge noget. Nu er stenen. Godt så. Så. Det var sådan meget. Der var slet ikke plads til mig. Nope. Hvordan fanden du kan godt hoppe derfra, og så gøre. Ja, men... Ja, og så skal vi op her så. Ja. Jeg kommer. Jeg kan godt lide, at vi kan stå oven i hinanden, sådan ved ild og vand, ligesom. Signe, han bruger det der med. Nej.
slå alt det op. Jeg kan sikkert stille sten. Marie, hvad er det? Jeg